Godmorgen fra Lissabon. Det er fredag den 10. juli 2026, og i dag tager jeg med på en ny rejse. Jeg skal nemlig til Stockholm i den her weekend, og derefter rejser jeg videre til Danmark for lige at holde lidt ferie, eller det har jeg egentlig ikke, jeg har ikke ferie, men lige for at se familie og veninder igen. Og klokken er lidt over 6 om morgenen, så hvis der er lidt render under øjnene, så er det altså bare fordi jeg har sovet pænt dårligt, fordi jeg har været vågen 1000 gange. Sådan er det altid, når jeg skal tidligt op og rejse. Men jeg tager med på min direkte flyvetur til Stockholm og hele weekenden her. Der skal nemlig ske noget ret spændende i morgen. Men det kan I se mere til, og måske har jeg allerede set det i thumbnailen. Frem til Stockholm Lufthavn, og jeg skal ned og med toget, ekspresstoget ind til byen nu. Jeg nåede lige præcis ikke det tog, der kørte, men det kører hvert kvarter, så det er fint. Til gengæld så spiller de Bad Bunny. Og det anden sang, de er i gang med nu her på perronen. Og det tror jeg nok, der er en grund til. Og det er den samme grund til, at jeg er i Stockholm lige nu. Og at min veninde Sille kommer herhen lige om lidt, eller i aften. Og det er Bad Bunny-koncert. Det skal vi til i morgen lørdag. Jeg glæder mig så meget. Jeg kom frem på hotellet her. Vi bor lidt uden for Stockholm i den sydlige del af byen. Men det er super nemt at komme rundt med metro og sporvogn, så det var det, jeg gjorde for at komme herned. Og nu er jeg lige ved at bestille en burger eller noget, fordi jeg er så sulten. Klokken er 3, og jeg har nærmest ikke spist noget i dag. Så det skal jeg lige styre på, og så får jeg lige lavet en lille roomtour til os, inden Sille hun ankommer. Så er man altså bare kommet til Sverige, når man skal have Max Burger. Lad os lige trække ned. Okay, den er mini, men det er også en cheeseburger. Ej, jeg håbede faktisk noget større. Nå, fint nok. Bedre end ingenting forhåbentlig. Mums, det er virkelig en god cheeseburger, det her. Bedre end McDonald's og Burger King, fordi jeg gider ikke alt det der ketchup og sennep. Her er der bare sådan en eller anden orange dressing i. Det er meget bedre til mig. Mums. Så er der en af de sidste opdateringer her, inden jeg skal ud og mødes med Sille, som er landet i Stockholm nu. Jeg fik til Tour de France, arbejdede lidt, ikke helt færdigt dog, men jeg er så hundesulten, at jeg kan ikke koncentrere mig længere, så nu skal jeg bare ud og afsted. Jeg tror, jeg tager en Uber. Jeg skal lige have tøj på først, og så er vi klar. Med toget her. Til gengæld har de lukket ned for Bad Bunny-festen her på perronen, og det er jo lidt en fejl. Men hyggeligt. Vi har ikke set hinanden i et halvt år. Har vi hentet Sille. Og vi går her i Stockholm og skal hen og spise nu. Vi har booket en restaurant. Jeg kan ikke huske, om jeg nævnte det lidt tidligere. Griffiths. Er det ikke det, den hedder? Griffith? Jo, Griffith? Eller noget. Griffith. Steakhouse. Så det glæder vi os så meget til. Vi er så sultne, som jeg også sagde i sidste klip. Ja, det er så godt. Så er der jo simpelthen serveret dragechips. Det er meget lækkert med parmesan til. Skal vi lave en tasttest på kameraet egentlig? Vil du det? Ja, det ligner lidt, det er sådan noget urtechips, gør det ikke? Noget med urtekrydder på. Skal vi finde ud af, hvad drage det er? Ja, fordi vi kan også få dragedressing også. Så spøger. Svært at drage. Det smager i estragon eller sådan. Lækkert. Det
nice. Yeah. Så er der sgu sølvløg. Nej, er der dild på vores pomfrit? Jeg elsker jo dild, det er det, jeg savner mest i Portugal. Seriøst, alle, der kender mig i Portugal, ved, hvor meget jeg savner dild. Der skal være dild. Og så er der jo drage her. Ja, der er drage til mig. Det kører igen, og så med der. Du har sådan en dragekjole på. Nej, en dragetrøje. Plus. Den er også grøn. Dragefritter. Dragefritter, det hele, det er dragon. Det er dragon. Dragon sweet. Skål og velbekomme. Morgen fra La Casita. Hej Sille. Hej. Så har vi været nede og spise morgenmad. Det er blevet lørdag morgen. Og vi har haft en ganske udmærket nat. Sådan kunne være meget værre. Bortset fra, at jeg har fået endnu mere i min hals. Jeg kan ikke huske, om jeg nævnte det i går overhovedet. Det er virkelig nederen. Så nu er jeg lige blevet dopet på piller og har fået strepsil så lidt, så nu håber vi... Du skal være fresh til i aften. Ja, altså i aften, det er den aften, man skal være fresh ud over sit bryllup, så er det i aften. Ja, det er det faktisk. Så, bryllup. ja, faktisk. Der kan man nå ikke dato. Ja, det kan man ikke. Ja. Benito, han venter sgu ikke. Eller gør han? Venter han faktisk på mig og dig. Men i hvert fald så venter vi lige på pillerne, sparker ind og gør os lidt klar her, og så vil vi lige ud og snuse lidt til Stockholm. For Sille har ikke været her før. Aldrig? Nej, så det skal jeg gøre. Igen. Ja, så kan vi få nogle flere strepsils. Er det ikke det primært? Fordi vi har smertestillende. Ja, strepsils. Ja, nå, vi snakkes. Er vi bare ved Sveriges specialitet, det er pølse. Ja. Så pølsevognen. Ida, film den. Jeg har filmet den. Det er dejligt. Det der foregår der, at vi går bare mega hyggeligt ned ad den hyggeligste gade, og så ser vi bare Benito Fest her. Der er en lille La Casita og Puerto Rico flag. Når vi kommer i La Casita, så har vi da været. Nej, så har vi været. Skal vi have et billede i La Casita? Ja, det skal vi. Ja. Men gider man kunne købe merch? Ja, det kan virkelig være dejligt. Men det kan man vist ikke. Det ligner, der er mad derovre. Puerto Rico, da. Nu har de sat god musik på. Så skønt. Ja, skål. Godt. Ja. Nu har jeg fået gjort mig klar, selvom at jeg bare ikke er frisk. Og nu tror jeg, at Sille, hun kommer. No. Se, jeg har fået makeup på. Nej, Ida, det var smukt. Så dejligt ud. Tak. Ja, jeg har lige startet kameraet og sagt, at det går ikke så godt, men det går alligevel. Lækkert, du har mad med til os. Okay. Og jeg har lige booket en Uber til om en time. Fedt. Ja, så amen. Det er så godt. Ja, så nu skal vi lige have noget mad, og så... Ja, Sille mangler makeup, jeg mangler hår, og så skal vi have tøj på. Ja. Så, men først skal vi lige spise. Ja. Ses! Consciousness, intentional progress. You could either take it or leave it, push it, pull it. You could fake it or you could believe it. Er vi kommet til? Hvor er vi kommet til, Sille? Bad Bunny. Strawberry Arena. Yes. Yay! Ja. Og nu, så er det nu Golden Circle, det er også. Det har vi slet ikke sagt, hvad Golden Circle har det. Nu sidder vi lige ned her, indtil vi venter på, at han skal på opvarmning. Der skal passe på sin gamle krop. Ja. Gamle krop og sæt kan sgu ikke for lang tid i gangen.
får vi sgu en cerveza. Og en En aqua. Ja. En aqua. agua. Koncerten er færdig, og hvilken koncert? Altså, helt vanvittigt. Nu sidder de udenfor og venter på, at Titte hun får købt noget merch, fordi vi opgav tidligere. Der er virkelig meget kø, det er der også nu, men jeg tror måske, at hun har fundet en lidt smutvej. Så det tager vi med. Jeg er helt færdig nu. Men heldigvis under koncerten, der føler jeg, at adrenalinen tog over sygdomsfølelsen, så det er dejligt. Måske jeg bare føler mig kørt over af en lastbil i morgen. For at se. Men det var i hvert fald ekstremt godt. Det håber jeg også, man kunne fornemme på de få klips, jeg tog. Jeg tog ikke så mange, fordi at der er alt det her med copyright og sådan noget, så det duer ikke rigtigt, at der er for mange klips med sange, der er ejet af nogen. Så ja. Men nu skal vi bare finde noget at komme hjem på snart. Se, Sille har købt trøjen Spin Around. Oppa, flot, flot, flot. Var der meget tilbage derovre? Semi, de havde ikke nogen tote bags. Nej, men det var så vildt, så lignede før. Ja. Og her er nogle hajer. Dejligt. Ja, safari, ja. The bar up high. You could be big mad, disagree with. Hej. Ej, hvad er det, der gør nogle overløb? Velkommen tilbage. Vi kom hjem, vi fik en taxi. Han kom til os. Og det var ikke en pirattaxi, så havde vi ikke taget den, men det var umuligt at få en Uber, og vi sagde bare, hvilken pris vi ville give, og så var han sådan okay, for han skulle komme i, kollega ville ikke. Og han stod og sagde nej. Så kom han og sagde det, så var jeg lige, så sagde han. Ej, nu fik jeg det i øjet. Åh! Det sviger. Jeg vil ikke have noget, at tage den af. Du må ikke tage den af om 10 minutter. Så åbner jeg ikke øjnene. Åh, det gør faktisk virkelig ondt. Ja, det gør. Åh. Silla, kan du stoppe videoen? Godmorgen. Godmorgen. Dagen derpå. Ja. Ja, nu skal vi. Klar igen. Så vi skal klar igen. Nu skal vi have morgenmad, inden vi skal hjem. Nu er vi klar til at sige farvel, og tak til Stockholm. Jeg glemte at lave en roomtour, men altså, der er en seng, og der er noget at sidde på, og der er kontoragtigt, og der er badeværelse. Det er meget chill. Men ganske fint. Vi har boet på Best Western Hammarby Sjøstad, og nu skal vi ned og tjekke ud, og så skal vi mod lufthavnen. Feel sad and get some of it. Either way with it, ain't no sway to it. Keep the vibe up high. På første fly. Ja. Og skal til København. Det Og bliver godt. Ålland, ja. Ja, det bliver faktisk dejligt bare at komme til Danmark. Og så Aalborg. Ja, og der er dårligt vejr. Det er perfekt at flyve i, så vi ikke spilder Nej, der er en ikke god dårligt vejr. sommervejr. Der er det ikke dårligt vejr, Sille. Det er der lidt. Der er da varmt og overskyet. Det er Ja. næsten se blå himmel. Det er det. Og i Danmark er det også det samme. Bare mindre vind. Det er lækkert. Det er ikke engang 20 grader. Keep it vibey one time and keep it vibey one time. Vibey one time. Yeah. Halløj. Jeg tænkte lige, at jeg skylder at lave en ordentlig slutning på den her video, for den slutter en lille bitte smule brat. Men alt i alt, fantastisk koncert. Og det tror jeg måske også godt, man kan fornemme. Vi kunne jo ikke filme helt vildt meget til koncerten, fordi at vi ikke ejer musikken. Surprise. Og derfor ikke vil have nogle problemer. Men ja, det var helt fantastisk. Også selvom jeg var syg, og jeg havde det virkelig skidt, men det var som om jeg blev healet af Benito. Jeg fik det i hvert fald meget bedre. Og glemte, at jeg havde det dårligt. Jeg havde så også fået alle de piller, jeg måtte og sådan noget. Og efter lørdagen der til koncerten blev jeg bare mega snottet.
Så heldigvis var det ikke alt for dårligt, at jeg havde det skidt. Og mega dårlig timing, men heldigvis så var det bare en vildt god oplevelse, en mega god tur, og så dejligt at være afsted sammen med Sille. Og ja, alt i alt bare mega fedt. Så det vil jeg bare lige slutte af med at sige, og kæmpe anbefaling om at tage til en Bad Bunny-koncert, hvis du kan lide musikken og får mulighed for at komme afsted en dag. Jeg vil i hvert fald så gerne afsted igen. Men det var alt for nu. Ha' det godt, så længe vi ses.